Susanne, din film er 2 timer lang, og der er faktisk en del fraklip. Måtte den ikke være længere? Jo, men den skulle ikke være længere. Altså, biografer og sådan noget ville have været ked, hvis den blev længere, for det er et problem, når film er for lange. Men jeg synes også, jeg synes heller ikke, den skulle være længere. Altså, der er også en form for naturlig fortælling, altså, som har en vis længde. Jeg synes faktisk, der er enormt mange film i øjeblikket, som er for lange, hvor jeg sidder og havde lyst til, at de havde været lidt hårdere ved deres eget materiale. Det har noget at gøre med at være klar på, hvad det er for en historie, man fortæller, og så være tro over for det, og så foretage de valg, som man bliver ked af på en måde. Altså, man kommer til at savne noget, men samtidig skærper det fortællingen. Ja. Og det er jo tit det, man gør til sidst i klipningen. Ja, det er klart. Men det mest interessante fraklip, synes jeg helt klart, er det, hvor Jørgen er på fisketur med drengene i Sverige. Farfar, jeg får bid! Ja, men blå! Fordi jeg er jo ikke helt klar over, hvor præcis det var tænkt placeret i filmen. Om det var den sådan afgørende indikation af, at han var meget, meget alvorligt syg. Det lå faktisk der, hvor der er jo en scene, hvor de kommer hjem fra fisketuren, ja, ja. Hvor Helene har fundet ud af, at han er syg. Nemlig, ja. Den scene lå i det område, altså lå i det, sådan, i det område der. Men det, der skete, det er en enorm svær balance mellem, når man med sådan fortælling. Fordi det, der sker, det var, at lige pludselig blev hans sygdom overfortalt. Altså, hvor det ikke blev noget, som vi anede og efterhånden forstod, så blev det lige pludselig meget konkret, og dermed blev hendes reaktion unødvendig. Og det var vigtigere for os at holde fast i historien om dem, og det om at der var et rum mellem de to. Og det var i det rum, at sygdommen pludselig fik kraft, mere end at det bare var noget i sig selv. Jeg kan godt lide scenen, og jeg kan godt lide drengene og sådan noget der. Men på en måde, jamen det blev overfortalt. Det var sent, vi smed den ud. Altså det var meget, meget sent i forløbet. Okay, ja. Det er til sidst, når man sidder og siger, okay, der er det der sådan gammel, dengang jeg gik på filmskolen, var det der Kill Your Darlings, som var det, som vi alle sammen skulle lære, da vi var studerende. Ja, ja. Og det er det der til sidst, når man i det sidste fase af klippeforløbet, der gør man det for at holde øjet på bolden, var jeg lige ved at sige. Ja. Er der nogen af fraklippene, som er klippet væk, fordi du synes, de var mislykket? Nej. Det har der været i andre film, men det er der faktisk ikke her. Altså, nej. Alle de fraklip, der er, er klippet væk, fordi at de var distraktioner i forhold til hovedhistorien. Ja. Og der er nogle af dem, jeg savner. Jeg synes stadigvæk, det er rigtigt at gøre det. Men, ja. men der er nogle af dem, det er med sådan en vis vemodighed. Ja. Jeg kan godt forstå det med de tre tanter ved brylluppet, ja. og de der forfærdelige havl, ikke? Der er havl i, Christine. Der er havl igen. Nej, det er for ringe. Det skal de da sige, inden vi går til bord. Det tror jeg, de har sagt. Det er jo en rystende historie, man får. Først er, at der er kork i hver tredje, korksmag i hver tredje rødvinsflaske. Hvad er der? Der er prop i hver tredje rødvin. Jeg ved simpelthen ikke, hvad vi skal gøre. Der er jo simpelthen ikke nok. Ja, og så alle de havl. Det må jo være en frygtelig middag, de har fået. Men, og det er jo timet, altså. Det er jo utrolig morsomt lavet. Ikke? Mm. Helt simpelthen utrolig morsomt. Mm. Var du også bange for, at det blev lidt for morsomt? Eller, Nej, problemet er, altså jeg elsker jo at få lov til at grine ud på optagelserne, og jeg elsker også at få lov til at se film, hvor jeg sidder og griner. Og jeg havde det så skønt med den scene. Jeg synes, det var så sjovt. Jeg synes, de var så skønne, de der tanter. Men problemet er, at på det tidspunkt i filmen, er man som publikum ekstremt optaget af hvad det er for noget. Hvad er det for noget med Mads Mikkelsens figur? Hvad er det for noget med Sisse Babette? Hvad er det, og hvad er det, Jørgen vil? Og man kan ikke orientere sig i det, og man er meget optaget af, at Mads Mikkelsen kommer til det her bryllup, hvor man begynder at forstå, at der er en fortid, man skal forholde sig til. Og derfor har man ikke rigtig lyst til at blive køre ud af en sidevej og så komme tilbage. Og det var helt klart, altså vi sad, så klippede vi den lidt ned, og så klippede vi den lidt ned. Og til sidst så tænkte vi, det går ikke, fordi til sidst blev den også amputeret, og det ikke rigtig var noget. Og så tænkte vi, så er det måske bedre bare at spille rent ud, og så desværre tage den ud, selvom vi er glade for den, men så være klar på historien. Ja, ja. Og så er der altså jo klippet
ting ud, hvor, hvor Jørgen er meget fuld, ikke? Mm. Altså flere fulde scener med ham. Nu stopper du det der. Det er helt sindssygt. Altså den der med tærne, hvor de sidder, den duplikerer vel til en vis grad frokostscenen. Ja. Vi skal lige have en flaske til. Ja, det tror jeg ikke er nogen god idé. Altså, du får ikke penge for at tro noget. Den lå faktisk lige efter. Det var faktisk en forlængelse af den. Og man... Altså... Man havde forstået det. Ja. Altså, der er også en grænse for, hvor meget man sådan skal pumpe ting. Ja, ja. Ja, så er der jo så den scene, hvor Helene opsøger Jakob på hans hotelværelse. Hvorfor tager du ikke bare tilbage til Indien? Ved du hvad? Der er sgu heller ikke noget, jeg hellere vil end det. Men den, der får han måske meget af det samme i deres store scene sammen i villaen. Hej. Hej. Kan vi snakke sådan lidt? Hvad vil du gerne snakke om? Altså det, der sker nogle gange, hvis man, og det er jo tit i manuskriptet, det sker der også, når jeg læser manuskripter, at der er to scener, som er rigtig, rigtig gode scener, men som minder lidt om hinanden. Og når man læser det, så synes man alligevel, de er forskellige. Men det, der så sker, det er, at den første scene suger tit noget energi fra næste scene. Sådan så, at, hvis, at når Jakob og Helene har været alene på hotelværelset, hvis den scene nu havde været i filmen, så er det mindre, hvad skal man sige, oppissende eller anspændt, end hvis det i virkeligheden er første gang, vi ser dem alene i villaen. Du har ikke haft ideal i 40 år, det skulle da være første gang, så. Og så skal jeg sige noget grimt om dig, om alle de... Så derfor bliver villascenen for mere, ja, for mere rummelighed for, og mere ved den første ud. Ja, det er klart. Ja. Jo, men så synes jeg, vi er nået meget godt rundt om det med fraklippene.